Roskildebandet Effy og Eliten havde deres storhedstid tilbage i slutningen af 80'erne. Men i dag har Kanal Roskilde fået en del af bandet i studiet, og det er fordi, de faktisk er begyndt at turnere igen, og for nylig har indspillet en ny plade også. Velkommen til Effy og Erik. Tak skal du have. Og allerførst, hvorfor hedder bandet Effy og Eliten? Det gør vi, fordi drengene i bandet på et tidspunkt lavede et band, der hed Eliten, og så fik jeg lov at komme med. Og en aften syntes de, at vi skulle skifte navn til Effy og Eliten, fordi Effy er mit kælenavn. Og det tog lidt overtagelse og en tur på værtshus, og så kom vi til at hedde Effy og Eliten. Og i virkeligheden hedder du Anne, men det reagerer du ikke, hvis nogen spørger dig om noget? Altså jeg bliver kaldt ufattelig mange ting, så jeg reagerer også, men de fleste kalder mig Effy. Så det er, du er bare Effy? Ja, det er. Og Erik, er du så en del af Eliten? Ja, det var Ole, vores guitarist, og jeg, der startede orkestret, og så fik vi Effy med efter nogle dage. Da I havde overtalt hende? Ja, det var nu, Effy og jeg spillede sammen i det andet orkester, og så lavede vi Ole og jeg det her, og så lavede vi Effy og Eliten. Men årsagen til, at vi skiftede navn fra Eliten til Effy og Eliten, var faktisk, at en producer, der hed Henrik Litauer, som lavede vores første singleplade tilbage i 1986, han syntes, det var en rigtig god idé. Vi andre havde syntes, det var en god idé længe, men Effy ville ikke. Fordi hun synes ikke, hun ville være med i bandet, sagde hun. Og derfor, det synes hun ikke, hun var alt. Så sidder hun så overtalt til det. Det er faktisk meget morsomt, fordi hun sagde, det lyder alligevel så åndssvagt, så der ikke er nogen, der kan tage det alvorligt. Så var det okay, fordi så synes hun, var med i bandet alligevel. Og hvad var det, Effy, der gjorde, at du lod dig overtale? Det har muligvis været mængden af alkohol, jeg ved det ikke. Eller nej, de blev ved. Så til sidst kunne vi godt sige ja. Og hvornår lærte du at spille guitar? Det ved jeg ikke, om jeg har lært endnu, for jeg øver mig stadigvæk på det, men jeg startede der omkring 3 år. Min far var musiker, og jeg har, tror jeg, altid har spillet. Og sunget? Altså, jeg har faktisk spillet længe, før jeg sang, fordi jeg var med i et par sådan ungdomsbands i min ungdom, hvor det var så moderne med, at vi skal alle sammen synge et nummer. Og så ville de have, at jeg skulle synge et nummer, og så tænkte jeg, det kan I godt glemme. Jeg spiller guitar, jeg synger ikke. Men det skulle jeg. Så blev jeg nødt til det. Så der var ikke noget juhu-pige over dig? Nej, det tror jeg ikke, jeg er smart nok til. Men har du haft nogen forbilleder, kvindelige sangere? Ja, altså, der er jo sindssygt mange kvindelige sangere, der har været helt fantastiske, lige fra Janis Joplin og fremad, ikke? Altså, et af mine forbilleder, da jeg var meget ung, det var faktisk Katrina fra Katrina and the Waves. Fordi hun også var en del af bandet og var fuldstændig vild. Der var fart på hende. Ja. Ja. Men hvor lærte I hinanden at kende? Det gjorde vi. Vi spillede sammen. Vi havde et orkester, som var startet omkring en musikforretning i Roskilde, som min onkel ejede, og så hvor Effy også kom og spillede sammen med ham, og så spillede vi sammen der. Og så, det var faktisk det, vi lærte hende at kende. Var det med Roskilde? Orkester. Ja, det var det. Et skummelt sted, som passende blanding af beværtning og musikforretninger. Dengang der var en stor del af Roskildes musikmiljø, det hang omkring den forretning. Og således også det orkester, vi havde sammen dengang. Det fungerede så ikke så længe, og så lavede vi det her. Og det er dig, der er bassist? Bassist er et... Jeg ejer nogle basser. Jeg spiller basgitar, kan man sige. Jeg synes, bassist så højt har jeg aldrig. Det lyder meget fint. Jeg er basgitarist, kan man sige. Ja, det foretrækker jeg. Og hvad er det, der gør det lige af det instrument, du godt kan lide? Det er helt tilfældigt. Jeg startede med at spille guitar, det tror jeg, der er mange, der gør. Så læste jeg videre, som I siger. Jeg begyndte at spille bas, da jeg var en 15-16 år. Jeg kom med i et orkester, hvor de manglede en basgitarrist, og så lånte jeg en bas af en af dem, jeg spillede sammen med. Og så fandt jeg ud af, at det var jeg faktisk bedre til.
og kunne et eller andet med at binde tingene sammen, sammen med trommeslageren. Så det kunne jeg skabe mig en slags levevej på dengang. Og levevej, hvordan? Jamen altså, i en årrække, der levede Effy og jeg og Ole og dem, der nu var med i orkesteren på de tidspunkter, af at spille. Vi har altid haft andre jobs ved siden af. Der har været perioder, hvor vi kun har spillet, men jeg tror, at dengang, hvor vores orkester havde det allerbedst, der kunne vi godt nøjes med at spille. Så kedede vi os lidt. Nogle af os begyndte at lave noget andet også, og så, ja, så går det som så ofte. Vi solgte ikke så mange plader, som vi havde håbet på. Derfor var vi også nødt til at lave noget andet på et tidspunkt. Men det kunne lade sig gøre at lave en levevej af det i slutningen af 80'erne. Og hvor meget var I ude at spille, Effy? Vi var meget ude at spille, som jeg husker det. Jeg kan ikke huske. Jeg kan meget bedre til at huske, hvor meget, meget var. Men jeg føler, vi havde rigtig god gang inden. Altså specielt slut 80'erne. Det var helt vildt. Det var jo en tid, hvor der var lokalradioer, og altså, der var jo ikke internet. Og det var en anden tid. Men havde danske bands ligesom sin storhedstid der, altså hvor det var, der var Cliché og TV2 og de der danske bands, det blev sådan meget populært at synge på dansk? Altså vi kom nok i virkeligheden ind lige i afslutningen af den periode. Altså vores debutalbum udkommer i 1988, og der er de der ting ved at æbbe ud. Altså, det som vi lige siger, udkommer i 1993, så vi havde 5 år, kan man sige. Nej, det er en joke, men det var ved at æbbe ud, den der dansk rock-ting. Og det, vi lavede, var måske nok en, synes vi selv, en slags reaktion på, at noget af den dansksprogede rockmusik i den periode var blevet en lille bit smule formageligt. Vi ville gerne noget andet. Hvad ville I gerne? Jamen, vi ville noget mere energi og noget. Jeg tror simpelthen, at vi synes, det var blevet en lille smule for pænt. Der var gået meget. Danske rockbands kunne på det tidspunkt tjene rigtig mange penge på at spille på gymnasier, og det var blevet sådan en lille bitte smule for pastelfarvet, for nu at bruge et eller andet udtryk, som folk på 50 kan forholde, og derovre kan forholde sig til. Altså, vi synes, der manglede noget kant, både på tekst og på musik. Nu nævnte du Cliché, at Cliché og Malurt og andre var orkester, der havde meget kant. Men de var også stoppet på det tidspunkt. Altså, de var et andet sted. Jeg tror faktisk, at man kan sige, at vi forsøgte at lave en anden form for reaktion. Vi lavede noget andet, synes vi selv, på det tidspunkt. Kom med et andet bud. Og hvem skrev jeres tekster? Det var mig, der skrev teksterne. Og Erik og Ole og jeg skrev musikken på oplæg fra hinanden, kan man sige. Og hvad handlede teksterne om? De handlede om alt muligt. Der var jo de sædvanlige kærlighedssange, og der var måske lidt mere, altså lidt mere kant i dem på den måde, at der var lige nogle hints til hvordan man synes det gik rundt omkring, og lidt spark til den politiske situation i gang med, når vi ville det. Så der var lidt oprør i jer? Ja, ikke sådan, vi var ikke protestsanger eller noget af den stil, men det var ikke altid lige pænt. Ja, vi er opvokset, vi var unge på det tidspunkt, ikke? Altså, i 1988, da vores debutalbum udkommer, folk de snakker altid meget om fattige 80'erne, eller mange snakker om det, men det som nogen historisk glemmer, det er, at arbejdsløsheden i Danmark toppede i 1993, nu 92-93, det var faktisk det tidspunkt, hvor almindelige mennesker i Danmark har haft det værst historisk set. Og det, vi var selv udsat for nogle markante ændringer i uddannelsesstøttesystemet i vores generationer og dagpengesystemer osv. Så det, hvor vi så verden fra, der så den en lille bitte smule anderledes ud, end det, vi synes, at vores kollegaer beskrev, når de spiller til gymnasiefester. Jeg tror, det var lidt det, fordi det var ikke. FVR var ikke missionær på den måde, og vi holdt ikke taler eller noget som helst af den slags, men jeg tror, at det vi forsøgte, det var at fortælle nogle historier, som folk kunne genkende sig selv i. Dem, som vi FVR's historie har folk haft
folk har kontaktet hende, kan jeg huske at fortælle, at det mindede dem om noget, de kendte. Fordi altså, livet er mangefacetteret, og det synes jeg, vi forsøgte at give udtryk for, både musikalsk og Effie med lyrikken. Og hun blev også rost for at gøre det på den måde dengang. Det var faktisk var nogle af de anmeldere, der var mest begejstrede for det, var faktisk kastet så meget over tekstmaterialet, som de synes gav et nyt bud på det tidspunkt. Men det var jo også os, der var unge i 80'erne, blev jo også kaldt nok-generationen. Altså, som om vi var ligeglade med alting. Var det uretfærdigt? Det synes jeg i høj grad. Jeg synes faktisk, at kreativiteten blomstrede i mange af de miljøer, vi kom i også. For det tager skyld også i Roskilde. Det var bare ikke det var præget af en vis iværksætterånd, der skulle ske noget. Der var mange foreningsdannelser, som lavede imod. Vi kunne spille sindssygt meget, både her i byen og ude omkring, specielt i Midtjylland og sådan noget, fordi der var enormt mange foreninger, som var folk, der var aktive. Altså jeg tror simpelthen, at mange af dem havde ikke andet at lave, men de havde ikke fået noget arbejde. Så kunne man lave en musikforening eller en teaterforening eller et eller andet. Nok-generationen, det tror jeg var noget, nogle journalister fandt på. Eller politikere. det kan man sige, ja. Altså, men det er jo lidt ligesom, i dag siger man, at alting det handler om mig, men det sagde man faktisk også dengang. Ikke? Altså det er sådan noget med, at ungdommen får altid at vide, at de er enormt selvoptaget. Ja, det er folk vel i et eller andet omfang, kan man sige. Så jeg synes, der skete. Jeg synes faktisk, der var en positiv... Der skete noget på musikområdet i Danmark dengang, som var interessant, det synes jeg. Hvad var det så for nogle spillesteder, I gav koncert på? Det var meget sådan nogle foreninger, foreningsdannelser, der var rundt omkring. Det var... I Roskilde hed det Club Paramount, for eksempel. Det havde man mange steder, noget, der modsvarede det. Så begyndte spillestederne at komme. I Roskilde var det Gimle, der åbnede der i 1989. Og der begyndte at komme flere og flere af dem, der... Mange af dem startede faktisk på foreningsgrundlag. Formaten i Herning, hvor vi har spillet rigtig meget, det var også en lille foreningssted, og som så voksede til at blive... til at blive større steder, mere tjekket måske. Men det var der mange af. Altså, det var faktisk mit indtryk, der var flere steder at spille i 80'erne, end der er i dag. Og nu kan det selvfølgelig også være, fordi jeg er en gammel røvhul, og jeg synes, at de unge mennesker lytter på noget forfærdelig musik. Det ved jeg ikke. Men det virkede som om, at der var flere scener. Det tror jeg faktisk, der var. Altså, det var der til folk som os i hvert fald. Ja. Har I nogensinde spillet på Roskilde Festivalen? Ja, det har vi. Vi spillede et brag af en fest, hvor vi åbnede det, der dengang hvis nok hed Hvid Scene. Ny scene. Ny scene. New stage. Okay. En eller anden formiddag, hvor man skulle tro, det havde været aften. Det var... Ja. 1989. Det var en stor koncert. Ja. Billederne på vores andet album, der hedder Rock, det er faktisk taget... udelukkende fra den koncert, mener jeg. Både fra bagscenen og fra altså koncertbilleder og sjov på lavet billeder. Ja. Koncerten blev engageret, som det hedder, eller hyret af festivalen, mens vi var ved at indspille den plade. Det var faktisk ikke meningen, vi skulle have spillet koncerter der, men vores daværende plade, eller også vores nuværende pladeselskabsdirektør, Finn Olofsson, kontaktede Leif Skov, og de blev enige om, at det var en rigtig god idé, hvis vi spillede på den festival. Og så måtte vi gå faktisk i øvelejre og spille et løst job, inden vi kunne komme til. Fordi vi var i gang med at lave plade. Og det foregik på den måde, på en anden måde, det gør i dag. Så vi skulle lige have strammet hegnene lidt for at kunne spille det. Men det var sjovt. Ja, hvordan var det at stå der på ny scene på Roskilde Festival? Det var, som jeg husker det, en helt vild oplevelse, fordi jeg tror ikke, vi selv havde fattet, hvor stort det var. At bare det brøl, det brøl, der lød, da vi kom på scenen, det kom sgu lidt bag på mig, vil jeg sige. Det var ret voldsomt, ja. Det var voldsomt. Det var noget andet end Paramount. Det var en anden, fuldstændig anden slags oplevelse, men det var i hvert fald ikke noget, jeg havde forventet. At det ville være så vildt, og jeg tror, klokken var 11 om formiddagen, eller sådan. Det var sådan et eller andet sindssygt tidspunkt.
vi skulle spille, eller også var en tur om eftermiddagen, eller, men det var, nu åbner vi det her, så er der nok ikke kommet så mange, tænker man, men det var der. Så Roskilde Festivalen var lige klar til jeres musik? Mm. Det må man sige. Det var en lang eftermiddagsfest. Ja. Men hvad skete der så? Fordi så der i starten af 90'erne, holdt I en pause, eller hvad skete der? Ja, det næste album kommer i 93, så der har vi spillet lidt og skrevet ny musik. Og vi havde ikke solgt så mange plader, som nogen nok troede, vi ville komme til. Og hvad hedder det? Det havde dels påvirket os selv negativt, men jo også givet vores pladeselskab nogle problemer, som gjorde, at der kunne vi ikke udkomme med det, vi havde behov for. Så vi udgav en plade på et nyt pladeselskab i 1993, og der fik vi det tætteste, vi kommer på at have haft et egentligt hit. Altså, vi har haft numre, der blev spillet relativt meget i radioen fra den første plade, og så på den tredje plade, der fik vi et decideret radiohit på P3. Det var vigtigt dengang, at man fik det. Og hvad var det for en sang? Det var en sang, der hedder Når jeg går. Vi spiller stadig. Og den spiller sig selv, som jeg plejer at sige. Det er også et godt nummer. Det er et fint pop-ting, som pop-rock-ting, som Effi snikkerede sammen der. Og så var det som om, at vi fik lidt vind i den igen, men den resten af albumet gav desværre ikke den... det gav ikke den genklang, som vi havde håbet. Og det gjorde os nok en lille bitte smule decisus ned på det tidspunkt. Så vi trak stikket lidt. Altså, der var også Ole skulle have børn, og det er jo, skal man, det er jo fint. Det er også i orden. Det er helt fint, ikke? Og Lars, som er kommet med på det tidspunkt, som stadigvæk er med, skulle færdiggøre en uddannelse. Bjørn, der var sgu også nødt til at begynde at lave noget andet, fordi der skulle betales husleje. Så der var et eller andet, der skete noget der. Men hvad har I så arbejdet med ved siden af musikken? Jeg har i mange år været ansat i en SFO, hvor jeg har lært ungerne at spille musik. Og så for nogle år siden, så blev det skiftet ud. Jeg gik tilbage til mit gamle sekretærjob. Jeg var oprindeligt uddannet på kontor. Så nu, man kan ikke se det på mig, men nu arbejder jeg faktisk som skolesekretær ude på Klostermarkskolen. Men hvordan var det det der med at plante nogle frø hos børnene, da du arbejdede i SFO? Men det var fantastisk sjovt. Altså, det var skægt. På den måde havde jeg meget musik hele tiden. Ikke? Det var sjovt. Kan alle lære at spille musik? Nej. Man kan en spade for en spade, det er der altså nogen, der ikke kan. Og spaden, det er heller ikke alle, der kan lære at spille på den. Du stiller 10 unger op, og så vil de 9 af dem spille trommer. Og de, når de så ikke kan det, så vil de 5 af dem synge, og det er der måske kun en af de 5, der muligvis kan, og så vil de andre noget andet. Men der plejer at komme et eller andet ud af det. Det kan være, at de har det sjovt så længe. De fleste kan have glæde af at spille musik. Ja. Ikke? Altså det, man kan, mange børn kan lære enormt meget om andre ting med det, men det at blive god til det er ikke sikkert. Det er ikke alle forhold. Men sådan er det jo med alting. Jeg kan for eksempel ikke spille fodbold i nævneværdig grad. Ikke så det er værd at råbe om, men det er der andre, der kan. Ikke? Men jeg kan godt have glæde af at gøre det. Men hvad har du arbejdet med ved siden af musikken? Jeg har lavet mange mærkelige ting. Jeg har været en del år i restaurationsbranchen. Jeg blandt andet var jeg på Gimli her i Roskilde. Men nu arbejder jeg som udviklingschef i en stor arbejdsløshedskasse. Jeg har arbejdet i arbejdsløshedskasser i snart 20 år. Og så har jeg været politiker, fagforeningspolitiker i Dansk Musikerforbund en hel del år også. Som nærmest mindede om et arbejde på i sine tider i perioder. Men hvad giver musikken jer sådan på pluskontoen? Det giver rigtig meget. Det giver... Det kan man næsten ikke forklare. Det giver energi, det giver hukommelse, det giver alting. Det giver så meget, meget glæde, det smitter af på alt andet, jeg foretager mig, det er helt sikkert. Det er faktisk en, vi har en vigtig pointe, det er, musik er
udover at det er en stor glæde, og det er stadigvæk for os et udtryk, vi gerne vil af med, vi mener, at vi stadigvæk har noget, som vi kan fortælle folk, så er det jo også skarp træning for hjernen. Altså det, musikere husker bedre. Sådan er det bare. Hvad var så det, der gjorde, at efter I har holdt pause, så har I fundet sammen igen og begyndt at turnere? Jeg tror ikke, vi har ikke holdt sådan en bevidst pause. Vi spillede bare ikke en periode, og det, vi spiller med meget ujævne mellemrum. Det må man sige. Vi vil gerne spille. Vi vil faktisk meget gerne spille. Men det er svært at få tid til at arrangere det. Det kommer ikke af sig selv. Nogen skal lave det, og vi har alle sammen været meget optaget af alt muligt andet. Men det, altså, hvis vi kunne komme til det, ville vi meget gerne spille. Hvis folk vil høre, så kan I bare ringe. Ja. I har fået nogle nye medlemmer med, siden I startede? Det har vi. Lars på keyboard, som er ny og fra... Hvad var han fra? Det er dig, der kan huske alt muligt. Han kom med i 1990, så han er meget ny. Næsten fast medlem nu. Ikke? Og Anders Hvidberg Hansen, som er musikskolelærer her i byen, han kom med i 2008, tror jeg. Men der har været lidt udskiftning på den der trommespillerplads. Men Anders har været med i de sidste 11 år. Og den her rockgala, der skal være 1. februar, hvordan er det kommet i stand? Det skyldes faktisk, at Agathorn, som jo er det ældste af de, vi er jo de yngste, vi er ungdomsafdelingen, ja, på aften. Agathorn har faktisk 40 års jubilæum. Og det ville de gerne fejre på en eller anden måde. Og så kom de i tanke om, at vi da sammen for mange, mange år siden lavede to rockgalaer i Kulturhuset i Rosenhavnsstræde op på Hotel Prinsens Guldaldersalen, tror jeg, den hedder i dag. Og så synes de, det kunne være sjovt, hvis vi prøvede det igen og se, om der gad komme nogen til det. Og det ser sandelig ud til, at der er nogen, der gider, for der er solgt relativt mange billetter. Og er det 35 års jubilæum, I har i år? Nej. Det kan det ikke. Jo, det må det jo være. Jo, det har du ret i, fordi vi blev dannet orkestret i... Vi spillede vores første koncert i juni måned 1985 på det, der hed Duebrødre Skole i skolegården til skoleafslutningen. Og blandt tilskuerne var Anders Hvidberg Hansen, som spiller trommer nu. Han gik i skolegården på det tidspunkt. Han var ikke ret gammel. I har gjort indtryk på ham. Ja, meget. Og ikke mindst på hans lillebror Hans, som også er en meget, meget dygtig trommespiller. Han løb med en af... Vi havde en trommestilling af Kasper Munkebo, og han fik hans trommestikker. Og det er efter sine årsagen til, at Hans spiller trommer i dag. Ja. Ja. Det er godt at have nogle idoler, når man går i skole. Det. Så jo, det er rigtigt. Det er 35 år siden. Vi er ungdomsafdelingen der. Ja. Den aften. Hvad er jeres forventninger til det arrangement? En fest og et bra og en koncert og masse røverhistorier og hygge og møde nogle publikummer, man ikke har mødt i 100 år og møde de der gamle musikere. Det bliver sjovt. Og hvordan sætter I jer op til sådan en koncert? Altså, har I nogle bestemte ritualer eller noget, I plejer at gøre? Nej. Det er ikke rigtigt, tror jeg. Altså et orkester, der fungerer godt, og vores orkester fungerer godt. Det har det altid gjort. Det er en organisme, vi træder ind i. Man kan sige, det er ligesom skelettet, det er, at der er nogle sange, som forhåbentlig er gode. Og det er de her sange, som vi har lavet hovedparten af. Det er gode sange. Dem er vi fælles om. Så går vi ind i det her, og så udfylder vi nogle roller i det. Det er en organisme. Sådan er et godt orkester. Det er kun noget i kraft af de gode sange, og så det, at de kan noget sammen. Så forberedelse, vi øver os enormt meget på at spille, og det gør vi jo stadigvæk hver for sig, men så holder vi et par prøver, og så er det, fordi vi kan gå ind i det rum, der hedder FI Eliten, som er sådan en, jeg ved, hvad der forventes af mig, når jeg går ind i det rum, og jeg ved, hvad sangene skal have for at komme derhen, og det ved de fire andre også. Så det giver en tryghed, at I har kendt hinanden i mange år? Jo, det Erik har fuldstændig ret. Man kan,
der kan jo være gået 2 år siden, vi har set hinanden, og så går man ind i rummet, og så er det fuldstændig ligesom det var dengang. Og man træder ind i den der tidsboble, og den organisme, som Erik siger, så er der nogle af sangene, der spiller sig selv. Det er lidt vildt. Det er, fordi det er sangene, det handler om. Altså det kan også gå frygtelig galt. Altså man kan sige, det er lidt, hvis vi ikke forholder os til det, vi skal foretage, så kan det hele vælte sammen. Altså med folk, der er uden sammenligning i øvrigt, men overhovedet uden sammenligning, det er slet ikke det. Men et af mine yndlingsorkestre, det er The Rolling Stones. The Rolling Stones har spillet nogle af de mest fantastiske koncerter, jeg har hørt, og de har spillet noget af det mest jammerlige. Og det er fordi, de går jo ind, de spiller de samme sange, som de altid har spillet. De går ind, og så er den der, og så tænder de den. Men hvis ikke alle medlemmerne er med på det, der foregår lige nu her, og går ind i symbiosen, så at sige, så falder det fra hinanden. Der har vi aldrig været i sådan en situation. Men vi ved, hvad der forventes, og vi er klar til det. Vi kan jo godt vores ting. Uden at behøve at spille dem døde, som nogen også gør. Eller som der er en far for. Og så er det jo også lidt en gåde, at Keith Richard fra Rolling Stones, han stadigvæk kan stå på benene, og der har været mange stoffer indover og sådan noget. Det kan måske forklare, at de måske har haft en dårlig dag en gang imellem. Jo, jamen jeg tror ikke så meget, det er det. Jeg tror, det er mere det der med, hvis de ikke er på. Anders, vores trommeslager, spiller meget af uddannet master drummer i Ghana, og sammenligner det lidt med afrikanske orkester som os. Hvor store afrikanske orkester, der går de bare ind, og så mødes de om det. Og hvis det ikke virker lige der, så bliver det frygteligt. Men organismen, når den kører, så kører den bare. Men de 3 bands, som nu skal give koncert her 1. februar, har I ligesom været med til at gøre Roskilde til den musikby, den er i dag? Det er vel en del af historien. Ja. Altså, det er jo sammen med alle mulige andre bands selvfølgelig. Ikke? Altså man kan sige, at de 3 orkestre er vel dem fra 80'erne, der kom ud af byen. Også kom, altså, ja. Der har været andre orkestre omkring Roskilde, som har været kendte, men lige præcis i 80'erne, der var det de 3 bands, der udgav plader. Det var de 3 bands, der spillede uden for Roskilde også. Ikke? Mm. Altså, og det gik, altså vi blev jo kaldt Roskilde Bands. Altså en eller anden mærkværdig årsag, fordi dengang, altså forstår mig ret, så stor var musiklivet i Roskilde, altså heller ikke i 80'erne. Det var, kunne tælles på meget få hænder, hvem det var. Men det blev sådan noget med, at man var et Roskilde Band. Men det var også noget med at være lokal dengang. Jeg ved ikke, om man er det så meget mere. Der betød det meget, hvilken by man kom fra. Ja. Af en eller anden grund. Det var nemmere at være for os at være for Roskilde i hvert fald. Der var sådan et eller andet med, at vi kunne sige, vi var et Roskilde Band, så var det som om, at det gav noget. Men ikke, jeg tror ikke nødvendigvis, fordi vi var fra Roskilde, men fordi vi ikke var fra København eller Aarhus. Altså, jeg tror nærmest, det var sådan noget, fordi der var, altså, det eneste folk vidste om Roskilde, det var noget med Roskilde Domkirke og så festivalen. Ja. Og festivalen vidste de jo godt, det var ikke Roskilde Orkester, der spillede der, så det havde ikke noget med det at gøre. Jeg tror nærmest, det var det med, at vi var ikke fra København, og vi var ikke fra Aarhus, vi var fra derfra. Så var det ligesom, når vi spillede i Herning, så stod der i Herning Folkeblad, så stod der jo Roskilde Bandet. Det var sådan lidt pudsigt. Ja. Men det kan godt være, at man i dag ikke er så optaget af, hvor man kommer fra. Ja, og så er det ikke så almindeligt, at man kommer fra den samme by. Jeg ved det ikke. Altså. I skal i hvert fald have tak for besøget. Roskilde rocker, må vi konkludere. Og tak til jer, der har set med. Og så kan vi jo opfordre til, at hvis man vil genopleve nogle af de gode numre fra gamle dage og nogle af jeres nye, så kan man jo høre det til koncerten på Gimle der den 1. februar. Ja. Velkommen. Tak for besøget. Tak i lige måde.